denne her fine lille klokke, den kan alle mennesker spille på og få en oplevelse af musik og dejlig fred ind i deres liv. Man løfter den bare. På siden står der, hvad det er for nogle toner. Så hvis man kan lidt mere om musik, så kan man finde tonerne på klaveret og spille til. Eller man kan bare sidde og meditere med den her klokke, eller måske kan man få lyst til at synge lidt til. Det kan også være, at man er flere mennesker sammen, så kan man bare sidde og synge de toner, der kommer til en. Når den er blevet sendt med posten, så kan den her snor, hvor der sidder en krystal i, den kan godt lige komme til at filtre sig lidt fast. Så der skal man altså lige løfte, og så skal man lige kigge hernede i, og så skal man frigøre snoren. Det er meget enkelt. Det kan man ret hurtigt gøre. Man skal bare lige tænke over det, så man ikke tænker, åh, jeg har fået en klokke, der ikke kan spille. Så er det bare fordi, at snoren lige har viklet sig rundt. Ja, den håber jeg, I vil blive glade for. Jeg er selv så glad for min klokke her.